Hej. Så er jeg klar til tilbage. Det har været en fantastisk tur til det, jeg plejer at kalde Langbordistan. Eller der var kravene venner. Eller også bare kalde det i et mørkt sted på Bornholm. Men altså, det har været en ufattelig god tur. Selvom 90% af tiden sad jeg indendørs. Og de 10 andre procent, der sad jeg på toilettet. Ja, man kan så sige det også indenfor, ikke? Men altså, toilettet og selve stuen, ja, jeg kan bare lige ude på toilettet, fordi det lugter lidt af lort, og tislugten, den er også helt fantastisk. Nå, men jeg er tilbage, og det er fantastisk. Og jeg har jo bestilt en ny dejlig computer her, som vi gerne vil vise lidt, hvordan fungerer. Og det er jo helt fantastisk med sådan et spil Tetris. Især når man sidder på toilettet, fordi det er helt så hyggeligt. Og lige for sådan en godt gammeldags spil der. Men de kalder mig jo også Tetris-mesteren ude i byen. Jeg ved sgu ikke helt hvorfor, men det er nok fordi jeg er pissehamrende god. Synes jeg selv i hvert fald, men altså. Det er helt fantastisk, og det, på den her nye computer, det går så hurtigt, og grafikken. Jeg har et rigtig sjovt klip til jer her, jeg synes I skulle tage og kigge lidt på. Det er mig, eller en anden fræk fyr, jeg skulle lidt i tvivl, fordi at, jeg blev blind af den skønhed. Nå, men her er det til jer. God fornøjelse. Så jeg synes, at vi skal have en ny regering. Altså, ham der Lars Løkke, han drikker sig stiv hver eneste dag. Det synes jeg virkelig ikke noget til Danmark at gøre. Selvom det dog sker for mange af danskerne her. Men jeg synes, ham der med blokfløjten, han skulle være regent, fordi han har en blokfløjte, og jeg har en blokfløjte. Jeg spiller blokfløjte, og jeg burde være verdens bedste i blokfløjte, men af en eller anden grund er der en eller anden mærkelig fyr med hue og solbriller, der bare går rundt og siger, at han er verdens bedste til alt, så ja, jeg tror ikke, jeg kan blive verdens bedste til alt overhovedet. Jeg tror ikke engang, jeg bliver verdens bedste til noget. Ja. Hvordan har du med at være verdensmester til noget som helst? Gør det dig super, eller? Det er hårde tider. Så jeg tror, kan jeg lige få et minut? Nej, det kan du ikke. Hvad skal jeg gøre nu? Du må tage det sådan noget. Ja, vi skal have ham med blokfløjten. Jeg håber, han bliver regent. Så forhåbentlig kan han da være verdensmester til noget. Så hvad vil du ellers gøre med dit liv, hvis du ikke kan være verdensmester? Det ved jeg ikke. Jeg tror bare, jeg vil være skraldemand. Hvorfor skraldemand? Er der ikke et mere spændende job, der måske kunne... Nej. Det er der ikke. Jamen, hvordan synes du, dit liv er på en skala fra 1 til 10? 0. Så dit liv er noget lort med andre ord. Men hvordan er det så at leve? Jeg er træt af at leve. Ved du hvad? Nej, jeg tror ikke engang, jeg tror ikke engang, jeg kan blive skraldemand. Ved du hvad? Jeg går. Jeg vil begå selvmord nu. Ja, vi står herude for vores institutsted, og det ligger nede ad vejen, der er vores person død. Han ser ud til at have skåret halsen over. Samtidig døde han med et smil på læben, og det er jo meget underligt, når man tænker på, hvor noget af hans liv lige har været. Så tilbage til studiet. Og grafikken.
Det er... det er jo helt fantastisk. Ja. Og så.